selfie, det kan godt være farligt, faktisk. Der er rent faktisk en kvinde, der er død af at få lavet en selfie. Okay. Hun døde. Altså, fordi blitzen var så stærk? Den var bare... Ja, den kunne simpelthen ikke holde til det. Nej, hun var simpelthen ude at køre. Og det var over i USA, det her. Ja. Og hun var bare så glad. Så hun tog det lige et selfie. Det var en skam, hun døde, så hun ikke kunne selv sagsøge nogen. Men hun tog lige et selfie, satte det på Facebook. 1 minut efter kører hun ind i en bil. Dør. Der går faktisk ild i bilen, og hun dør derinde. Det er meget, faktisk virkelig tragisk. Det har været en meget dramatisk selfie. Hvis alt det sker imellem. Jeg ved ikke, men på en eller anden måde, altså, man håber lidt på, at nu skete det. Det er sket. Det er sørgeligt. Det er trist. Ja. Men det kunne alligevel være lidt sjovere, hvis hun tog selfie midt i processen. Altså, hvis nu bilen den var flippet over eller et eller andet. Halvt i luften. Og altså, det har sgu da været et imponerende selfie. Så kunne hun snilt tage Tom Cruise rolle i en eller anden film.